Forestil dig den vildeste forelskelse, eller bare en dejlig glæde, der skyller igennem kroppen. Hvor kommer den varme fra? Inden for kinesisk medicin kalder vi det ildelementet. Det er ikke bare ligesom den levende ild, der brænder i naturen. Det her er en kraft og en energi, der lever inde i os. Men vidste du også, at hvis den her energi, den ild, den brænder for voldsomt indeni, så kan den brænde os ud. Vidste du, at dit hjerte faktisk samarbejder med 3 andre ret overraskende organer for at holde balancen? I dag der skal vi dybt ind i ildens verden. Vi skal se på, hvordan naturens stærkeste energi påvirker dit helbred og din mentale tilstand, som også har med din nattesøvn at gøre og dit indre lys. Og sidst i den her video, så vil jeg afsløre, hvordan de her elementer, vand og ild, de hele tiden er i en form for balanceakt, for at vi kan have det rigtig godt. Og hvad kan vi selv gøre for at beholde den her balance? I den sidste video, jeg lavede her og lagde op, der var det forår, vi snakkede om leveren, vi snakkede om træelementet. Og i den forbindelse, der fulgte du også skabelsen af det her spire, der ligesom skulle symbolisere hele foråret og hele træelementet. Og der lovede jeg, at du måtte se det færdige resultat, og det kommer her. I dag skal vi også arbejde lidt videre i kunstens verden, fordi jeg synes, det er så dejligt at kombinere al den her viden fra det kinesiske medicin og vores qigong med et lille kunstnerisk input. Så den her gang skal vi se, om vi kan lave en ildvase, for selvfølgelig at symbolisere ildelementet. Ja, så lad os starte i naturen. Ildelementet er forbundet med sommeren. Det er det absolutte højdepunkt af yang-energi. Så hvis du tænker på vinteren, som er fuldstændig stilhed og mørke, som er yin, så er sommeren og ilden det stik modsatte. Det er maksimal lys, maksimal varme, ekspansion, aktivitet. Ilden søger altid opad. Den transformerer alt, hvad den rører ved. Og uden solens varme og lys, så vil intet kunne gro. Men ilden har også en dualitet. Den kan oplyse og varme, eller den kan ødelægge og fortære. Og præcis den samme dynamik udspiller sig inde i dig lige nu. Lad os prøve at kigge på, hvad ilden gør ved dit sind, og hvad der gemmer sig. Her gemmer der sig en fascinerende struktur, som kineserne kalder Shen. Har du nogensinde mødt et menneske, hvor du med det samme bare tænkte, wow, der er liv og gnist i de øjne der. Inden for kinesisk medicin, der siger vi, det er Shen, der stråler igennem og viser sig ud igennem øjnene. Shen oversættes ofte til ånden, og det er det mentale og det emotionelle aspekt af os. Det er din bevidsthed, din udstråling og din evne til at tænke klart og føle ren, uforfalsket glæde. Kineserne mener, at Shen bor i hjertet. Når din ildenergi er i balance, så sover du godt om natten. Dit sind er roligt, og du føler dig forbundet med verden og har nogle gode relationer. Faktisk så har de gamle kinesere et fantastisk ordsprog, der siger, at Shen viser sig i øjnene og blomstrer i ansigtet. Det betyder også, at du kan aldrig lyve dig til at have et afbalanceret Shen. Det vil altid vise sig i ansigtet, hvordan din balance i Shen er. Når Shen er stærk, så er der et helt naturligt glimt i øjet. Et klart, vågent blik, og ansigtskuløren er sund og har en god glød. Hvis Shen derimod er svækket, så mister øjnene deres glans. Blikket bliver sløret eller flakkende, og ansigtet kan virke mat og udtryksløst.
Yin er bogstaveligt talt dit indre lys, som lyser indefra og ud igennem dit ansigt til verden. Men hvad sker der så, hvis ilden bliver for voldsom? Hvis der kommer for meget yang, så ser vi symptomer som angst, restløshed, tankemylder, søvnløshed. Det er som om dit indre hus brænder, og du kan ikke finde ro. Men hvordan finder hjertet og ilden sin balance i kroppen? Svaret er ikke kun hjertet, det findes også i 3 andre organer, som er støttende til selve hjertet, og det er det, vi skal kigge ind i nu. Hvor de andre organer i kinesisk medicin har som regel 2 tilknyttede organer, der fungerer som et yin-yang-par. Men når vi snakker hjerte- og ildelementet, så er det så stærkt, at der er faktisk tilkoblet 4 organer. Et primært sæt organer er yin og yang, og så et sæt støttende organer, som også er yin og yang. Vi har hjertet, der er makker med tyndtarmen. Og så har vi perikardium og kredsløbet, som er makker med sanjiao. Jeg vil fortælle lidt om alle 4. Ja, vi har først og fremmest hjertet. Og hjertet er et yin-organ. Det kaldes også kejseren i din krop, fordi det styrer hele vores følelsesmæssige register. Så det står i samarbejde med resten af kroppens organer og ligesom bestemmer, hvordan vi skal agere i forhold til vores følelsesoplevelser. Hjertet pumper ikke bare blodet rundt i kroppen. Hjertet står også for vores mentale balance. Hjertet er så makker med tyndtarmen. Tyndtarmen er yang-organet til hjertet. Og derfor kalder vi det også kejserens rådgiver. Tyndtarmens opgave er at sortere det urene fra det rene. Både fysisk i maven, så vi kun optager det, der er godt for os, og ikke affaldsstoffer. Men også rent mentalt, at vi kan sortere i, hvad det er, vi har brug for at vide, eller tage ind som visdom. Så den hjælper altså dig med at finde ud af, hvad skal jeg optage, og hvad skal jeg bare lade passere. Så har vi det andet makkerpar, som er perikardium, kredsløb og sanjiao. Her kalder vi perikardium, det er den hændesæk, der ligger rundt om hjertet og beskytter hjertet, og derfor kalder vi det også hjertets bodyguard. Så kredsløbet støtter bare virkelig op omkring hele hjertets funktion, både fysisk og mentalt. Det har så makkerparret, som hedder sanjiao, eller man kalder det også den triple varmer, altså 3 gange varmere. Og det gør man, fordi at det egentlig ikke er et organ i sig selv, men det står for de 3 hulrum, vi har inde i os, og som vi kalder de 3 dantian. Og det er både det nederste dantian, der ligger ved navlen og har med vores nyre at gøre, så er det midterste dantian, der ligger omkring vores midte af kroppen, som har med mave, milt og lever at gøre, og så har vi det øverste dantian, der er hjerte, lunger og alt det mentale. Så det er sådan måden, at man ligesom kan få det hele til at snakke sammen på, plus at den her sanjiao, den står også for hele sådan væskesystemet og balancen i det i kroppen i forhold til øvre og neder. Når de her 4 organer, de ligesom arbejder sammen, så bliver ilden både næret, men den bliver også holdt i skak, så den ikke løber løbsk. Men ud over det, fordi den her ild har jo en meget varmende energi i kroppen, så har vi ligesom brug for det modsatrettede. Og der kommer vandet så ind i billedet. For hvad er bedre til at slukke en ildebrand end vand? Det er vores nyre, der står for vandet, og i det hele taget, så er der hele tiden sådan en korrespondance imellem nyre og hjerte, ild og vand i vores
akse i kroppen. Og det er det, der gør blandt andet, at vi har en god nattesøvn, at vi er temperaturreguleret, og at vi er afbalanceret mentalt. Det er en fantastisk balance, som vi selv kan være med til at hjælpe godt på vej. Så i din krop, så sender hjertet sin varme ned i kroppen, så det varmer i de nedre organer og giver energi og liv. Omvendt, så sender nyrerne sin kølende vandenergi op til hjertet og dulmer på det varme, der er. Så hvis der ligesom er alt for meget varme i kroppen, så kan nyrenes vand ligesom slukke for den her varme. Og hvis man lider af stress, så er det den her akse af ild, vand, varme, kulde, der ligesom der er kommet i ubalance. Derfor er det så vigtigt, at vi hele tiden har øje for vores nyrer og vores hjerte. Så under stress, så kan vi opleve, at ilden den raser i det øvre med tankemylder, restløshed og uro, søvnløshed, samtidig med, at det nedre bliver for koldt, fordi der ikke er et samarbejde mellem det her nyre hjerte, så bliver det nedre for koldt, og vi oplever træthed og frygt. Så hele ideen er at få det her samspil til at virke igen. Til sidst vil jeg lige komme med 3 gode fif, så du kan regulere og balancere dit ildelement i kroppen. Jeg vil selvfølgelig altid være fortaler for at lave de her Qigong-serier, fordi de er lavet til, de er designet til netop at gå ind og skabe den her balance. Så det i sig selv kan gøre en kæmpe forskel. Men udover det er der andre ting, vi kan gøre, og det vil jeg lige komme ganske kort ind på til allersidst. Så bliv endelig hængende, så du lige ved, hvordan du kan gøre dig selv en kæmpe tjeneste. Som du måske lagde mærke til i videoen her, så arbejdede jeg på den her ildvase, som nu er jo færdig, og som jeg synes symboliserer det her emne så godt, vi lige har snakket om. Og derfor synes jeg, den er relevant at tage med, og jeg kan netop godt lide at have det her kunstneriske input med i mine videoer. I næste video, der skal vi arbejde med jordelementet, mave, mild og bugspytkirtel i os. Og der skal jeg også se, om jeg kan lave en spændende figur, skulptur, et eller andet, som symboliserer jordelementet i os mennesker. Det glæder mig til. Og det var en lille hjerteudbrud. Så ja, igen til allersidst. Lad os kigge på nogle gode fif. Hvordan kan du holde din hjerte-ildelement i gang, men undgå, at det brænder ud? Jeg lovede de her 3 fif til, hvordan du selv kan afbalancere dit hjerte, din varme, din ildenergi indvendigt. Det første fif, det er at skrue ned på input. Giv dig selv pauser i løbet af en dag. Undgå for meget skærm, og specielt om aftenen. Om aftenen, så giv dine øjne ro. Giv dit hjerne ro, fordi det også giver hjertet ro. Ved at give dig selv den ro og de pauser, så vil der komme en naturlig balance i dit ildelement indvendigt. Og du vil have nemmere ved at slappe af og sove. Det andet fif, det handler om det bitre. Den bitre smag hænger sammen med vores ildelement i kroppen. Hvis du spiser for lidt bittert, så har du måske ikke så meget energi eller varme i dit hjertesystem. Men hvis du får for meget bittert, så vil du dræne energien og udtørre dig selv som en steppebrand. Så derfor er det rigtig vigtigt, at vi får en balance med det her bitre smag. Rigtig mange drikker kaffe, og de drikker meget kaffe, og på sigt så vil det udtørre kroppen og dræne energien og få
ilden til at brænde ud. Så husk, at lidt kaffe er godt, meget kaffe er skidt. Ja. Eller lidt bittert er godt, meget bittert er ikke så godt. Det sidste råd, det handler om din vejrtrækning. Ved at trække vejret dybt ned i maven, så stimulerer du allerede det her vand-ild-akse proces, der sker i kroppen. Hvis du samtidig med det kan visualisere, at alt nedenunder din navle er et hav med bølger, og hver gang du trækker vejret ned og ud, så kommer der en bølge op, der rammer hjertet. Den her bølge, den bliver varmet op af hjertets varme, samtidig så køler den hjertets varme ned og skaber den her balance imellem ild og vand. Ja. Og til jer på uddannelsen, jeg glæder mig virkelig meget til at se jer til næste modul her, som netop omhandler det her ildelement i os. Vi skal arbejde både med vores qigong, og vi skal arbejde i dybden med alt det her teori. Så ja, jeg glæder mig simpelthen så meget til at se jer alle sammen igen. Og jeg er sikker på, at der nok skal blive en masse snak og spørgsmål om de her ting. Så I skal nok få det sat lidt bedre på plads, når vi ses igen. Hvis du ikke er med på uddannelsen, så kan du læse noget mere om uddannelsen her til et link, jeg sætter her i kommentarboksen nedenunder. Ja, det var det for i dag. Og næste gang, der skal vi arbejde i dybden med jord, mave, mild, bugspytkirtel elementet. Og det glæder mig rigtig meget til. Jeg skal også lave den vildeste skulptur inden for netop det element. Så jeg håber, vi ses. Bye bye.